skjermer ikke vilt, du priser ikke snilt. Vinde og vinde brødder sprimmel, du savrer ikke ånden. De venner, og vi har snart sådan en nattergaldgudstjeneste. Og der er der jo kaffe og kage herovre. Det er en hverdagsaften. Og de første tre her, de vinder det. Og det er at op med hænderne, så I kan finde jer. Poul Erik Holm. Ja, vi råber Jesus. Lad os se, om I kan huske det. Nå, Jesus, han stod op af graven, og det fortælles, at det var en søndag. Søndag, den har nummer 24. Søndag, den har nummer 24. Brød og vin, og det er nummer 9. Brød og vin, det er nummer 9. Til soldaterne, hvordan de kunne få fat på ham. Og han hed Judas. Judas, det er nummer 6. Forrejeren Judas. Det er også derfra, vi har udtrykket Judas kys. Hvis man kysser en og ikke mener det, eller gør nar en bagefter. Nummer 6, Judas. Palme søndag, det er nummer 1. Palme søndag, det er nummer 1. Og vi skal have en vandret række. Palme sammen, disciplene og ham. Og det gjorde de skær torsdag. Og den har nummer 2. Skal torsdag, den har nu. Husk det. Og det var nummer 8. Og man siger bare op med hånden, og så har vi forskellige, der lover mig en gevinster. Og I holder hånden op, indtil man har fået en gevinst. Og vi fortsætter. Og der er også gevinster dernede. Pontius Pilatus, den har nummer 13. Og vi skal have planen fuld. Jesus fra Nazareth, Jøvens konge, og det er nummer 21. Ja, hun mangler nogle brikker. Fint! Det kommer her. Jeg har flere her. Og vi skal over for gevinster. Og I holder hånden op indtil, og vi skal over for gevinster. Og så får han bare det over for gevinst. Han får jo ikke næste gang rigtig mere. Han får jo ikke. Ja. Så må det være. Op med hånden lige indtil I har fået. Og I må ikke vælge af. Han er ikke her. Han står her for at dø. Og det er nummer 23. Og I husker over for gevinster.